Og jeg har mareridt igen i nat. Der er nogen, der følger efter mig. Jeg kan ikke se, hvem det er, og pludselig så er han der. Jeg hørte, det var dig, der løb sagen på Fyn i sommer. Ja, det kan jeg ikke tage an for. Ja, det skulle du til at gøre. Det er derfor, jeg ringer til dig. Therese Jepsen blev fundet her. Jeg tror ikke, at det her det er et indbrud, der er gået galt. Så hvem tror du gerningsmanden er? En ven eller familiemedlem. Thereses søn, Bjørn. Din bror Bjørn. Når du siger så motivet er jalousi. Eller hævn. Det kan være, det er en, der føler sig ydmyget eller afvist af hende. Du vil gerne forstå, om det er fint. Jeg vil bare gerne have ham stoppet. Har du lyst til at fortælle mig, hvad der skete mellem dig og din mor sidst? Det var mig og Bjørn, der var hendes vej. Han har for helvede slået 3 mennesker ihjel. Og næste gang, han tænder af, så står vi med et nyt offer. Det er bare ikke altid godt bare at ruske op i fortiden. Din fortid vil altid være en del af dig, jo.